den lyse nat. Bag ved din seng, når du sover, gøgen kukker i skov og krat. Vesterhavet og Kattegat synger imens det dukker, sægte som sang ved vokker. Danmark, du vågner med søger blå, mætte som moder og øjne. Alt hvad i dine arme lå, lader du solen skinne på. Ser hvor det forgangne tider. Lærker som hoppede æg i vår, svinder i himlen stråler. Tonerne ned med lyset går, slet og lyse hår, leg som for aldrig i ende. Øjnene blå som vand i vår, mildt om et evigt Danmarks borg. Sol over grønne sletter, lykke og lys. Velkommen til DTU Årsfest 2024. Tag godt imod rektor Anders Bjarklev. Deres Majestæt, excellencer, minister, samarbejdspartnere og gæster, kære bestyrelse, alumni og kolleger, fantastiske studerende, kære alle sammen. På vegne af DTU og Polyteknisk Forening, velkommen til DTU Årsfest 2024. Hvad vil du savne mest, når du er tilbage på jorden? Ja, det spørgsmål kan kun udvalgte få på kloden svare på. DTU's professor in space, Andreas Mogensen, kunne, da vi for et par måneder siden havde Special Ørsted Lecture netop her, live fra den internationale rumstation, hvor Andreas havde opholdt sig i 6 måneder. Og svaret var enkelt. Vægtløshed og udsigten. Den helt særlige udsigt, the overview effect, jorden set udefra, som minder os om, hvor afgørende det er at se tingene i det store perspektiv. Ørsted ledte efter det store perspektiv og opdagede elektromagnetismen, vel det videnskabelige grundlag for alt elektronisk udstyr. Og han opdagede grundstoffet aluminium. Og uden elektromagnetisme, uden aluminium, ingen rumraketter. Den videnskabelige rejse til netop den kolbøtte tælles i år. Hundreder. Frembragt af utallige menneskers nysgerrighed,
vedholdenhed og mod. Videnskab gør os alle til opdagelsesrejsende. Et år er gået, og DTU landede 2023 med stil. Vi blev kåret som det bedste tekniske universitet i EU. Det bedste. Så kære DTU'ere, studerende, såvel som ansatte, kære samarbejdspartnere, I leverer et imponerende resultat. Et resultat drevet af vores fokus på at levere Europas bedste ingeniøruddannelser, at lave forskning, der gør en forskel. Vores rådgivning, samarbejde, innovation og entreprenørskab. Men vi lander ikke bare, læner os ikke bare tilbage i tilfredshed. For innovation og entreprenørskab er nøglen til fremtiden. Tilbage i 2012 sagde jeg det højt her fra talerstolen, at DTU skulle være innovationens universitet. At vi skulle levere dygtige ingeniører og samarbejde med virksomheder og organisationer. Og det var en opfordring, I tog imod. Siden har vi sammen arbejdet på at skabe et miljø, incitament, interesse, programmer og finansiering, mødesteder for idéer og ildsjæle. En innovationskultur. Vores forskning, viden og kandidater gør en forskel. Og en idé fra laboratoriet, et indfald fra undervisningen eller en udfordring fra et hackathon kan blive til et hold, som kan få netværk og nye medlemmer, husly og hestekræfter i form af funding og fælles udstyr, mentorer og mål. En startup. Ja, DTU har i dag et af Europas allerstærkeste universitets-innovationsøkosystemer. Men vi er ikke i mål. Tværtimod. Vi skal videre mod nye horisonter, entreprenante horisonter. Der er et enormt potentiale i at uddanne studerende med kvalifikationer til at lede en virksomhed eller lave deres egen. Vores PhD-studerende, de allerfleste, de tager deres viden og evner med ud i virksomhederne og ud i alle de nye virksomheder, som ingen har tænkt på endnu, og som de selv skal lave. Og selvfølgelig vores forskere, som med deres forskning skaber fremtidens teknologi. Teknologi, som giver os mulighed for at ændre verden til et mere bæredygtigt sted. Sidste år landede vores studerende ansatte 81 startups. 81. Men næste år, der sigter vi mod at lande 100. Mindst. For fremtiden, den kræver mere. Mere viden, ikke mindre. Flere hænder, ikke færre. Ja, Danmark har et problem. Men løsningen er ikke færre studerende på universiteterne. Dimensioneringen, ja, lad os hellere kalde det, hvad det er. Reduktionen, nedskæringen af studiepladser, er en enorm udfordring. For vores land, for samfundet, for virksomhederne, for industrien, for alle, som nyder godt af universiteternes viden, rådgivning og innovation. En frisk undersøgelse viser, at vi står til at mangle mellem 17 og 21.000 personer med lange tekniske uddannelser, ingeniører, i 2030, bare i Østdanmark, her. Og jeg har sagt det mange gange, og jeg siger det igen, der bør ikke skæres ned på studiepladserne på DTU. Og jeg er blevet kaldt usolidarisk mange gange. Men usolidarisk med hvem? Med de unge, der gerne vil studere og gøre en forskel, med de virksomheder og den industri, som allerede nu mangler ingeniører, med jer her i salen, som lever i samfundet,
Vi bliver alle fattigere på flere måder. Det kan blive en særdeles hård landing. Men prøv at se tingene i et andet perspektiv. Et perspektiv, hvor teknologi og innovation får lov til at byde ind på vores udfordringer. Som i vores sundhedsvæsen. Hvor vi mangler læger, sygeplejersker og andet sundhedsfagligt personale. Og vi bliver alle ældre med de skavanker, der følger med. Udviklingen råber på, at vi finder flere innovative teknologiske løsninger, der kan hjælpe landets læger og sygeplejersker til mere effektivt at behandle og passe patienterne, til at passe os. Og derfor har vi skabt Danmarks første tekniske universitetshospital sammen med Region Hovedstaden. Så vi kan bringe studerende, ingeniører og det sundhedsfaglige personale endnu tættere på hinanden og komme hurtigere fra idé til effektiv behandling for den enkelte patient. Så vi kommer i mål med løsninger gennem forskningsbaseret iværksætteri, i samarbejde med borgere, hospitaler, interesseorganisationer og virksomheder. At skabe teknologi for mennesker. For sundhed har også brug for ingeniører. Flere, ikke færre. Tilbage i 1829, der godkendte Frederik den 6. ved kongelig resolution oprettelsen af den polytekniske læreanstalt, i dag DTU, og deltog i indvielsen samme år. Det er altså 195 år siden. Hans Majestæt, Kong Frederik den 10., sidder i salen i dag. Historiens vingesus bruser over DTU. Forandringens vinde blæser, også som altid, ud i den store verden, i dette land og her på den gamle landingsbane, hvor rumstationen suser forbi ovenover. Her i aften fejrer vi alt det, vi har landet sammen. En stor tak til jer alle for det store engagement og ikke mindst det store arbejde, som lægges for dagen hver dag. Og nu, hvor vi alle faktisk er landet, så kan vi lade festen begynde. Velkommen hjem, Andreas, og rigtig god årsfest til jer alle sammen. Kunstner har siden sin debut i 2015 leveret en perlerække af hits og er pladeaktuel med albumet Hodak. I aften vil hun optræde med en række udvalgte sange fra højskolesangbogen, fortolket særligt til lejligheden. Giv en varm velkomst til Anja. Dig og mig. Jeg danser og danser og
stanser, sanser kun dig. Hvorfor løb du dog din vej? Kom igen, kom igen, kom igen, du min elskede ven. Kom igen, kom igen, hvor du ønsker, det danser vi hen. Danse, lad os le. Til flight fra en trætop, tvæg til fat lyd af en kat, en rislen i bækken, en vislen i hækken, der siger, at det ikke mere er nat. Hvad med os to, dig og mig? Jeg danser, danser og stanser, sanser kun dig. Hvorfor løb du dog din vej? Kom igen, kom igen. Elskede. Er en forudsætning for at uddanne gode ingeniører. Derfor kårer Polyteknisk Forening hvert år årets undervisere. Til at overrække prisen kommer her forperson for Polyteknisk Forening, Mikkel Berge Rasmussen. Kerneopgaven af universiteterne er uddannelse og forskning. Forskningen på DTU er klart i verdensklasse, men vi kommer der ikke uden undervisningen. En fremragende underviser er kriteriet for, at vi ender som dygtige ingeniører. Og heldigvis har vi på DTU mange af dem. Uddannelse er ikke stillestående monologer, men derimod inddragelse og videregivelse af ens engagement ved ens felt og for læring. I dag skal vi hylde to undervisere, som der er vanvittigt dygtige. Det er mig en stor ære, som forperson for Polyteknisk Forening, at annoncere årets undervisere. Inge Li Gørts og Jens Walter. This algorithm is no better than a tour for. Min opfattelse er, at Inge er interesseret i min læring som studerende. Inge er rigtig god til at sætte sig ind i de studerendes udfordringer og finde ud af, hvad der skal til, før de studerende forstår det materiale, som der bliver undervist i. Hun er god til også at arrangere sine studerende. Hun er altid rundt til grupperegning og snakker med mere eller mindre alle de studerende, så hun ved præcis, hvad de har brug for og hvor langt de er nået med stoffet og hvad der er svært osv. Der bliver aktivt lagt op til, at jeg kan få lov til at præsentere løsningsforslag eller diskutere eller bare stille spørgsmål. Og spørgsmål er altid efterfulgt af meget kompetente svar. Hver gang jeg ligesom har været igennem et kursus og færdiggjort et kursus, har jeg egentlig bare vil have flere kurser, så er det bare ærgerligt, at jeg løber tør for kurser at tage på nuværende tidspunkt. Det er super fedt. Hun er enormt god til at forklare altså kompliceret materiale på en måde, der er nem at følge. One from two to three. Med gode eksempler og gode slides og ja, god struktur på kurset. Jeg havde en samtale med en af mine medstuderende, hvor vi diskuterede, om det var et tilfælde, at de fagområder, vi havde fået størst interesse for, tilfældigvis også var de fagområder eller forelæsninger med vores yndlingsforelæsere. Og hvor vi jo nok blev enige om, at de to ting nok var korreleret. Det er jo bare et kæmpe privilegie at have forelæsninger
der formår at plante den her interesse hos dig og gøre deres materiale tilgængeligt. Then maybe we should try to analyze it better. Og det formår Inge at gøre. En af de ting ved Jenses undervisning, som virkelig skiller sig ud, det er hans tilgang til at give projekter, som ikke tæller med i den endelige bedømmelse. Han påtvinger ikke ansvar, men han giver åbne rammer på sådan en måde, at man bare selv får lyst til at gå dybere i stoffer. I stedet så opfordrer han os til at vælge nogle projekter, vi selv synes er spændende, og som virkelig kan udfordre os, men uden at vi skal være bange for at fejle undervejs. Mange af de pointer, han har fra undervisningen, det kan han relatere til projekter, han har været med til at lave. Så når en model den måske opfører sig lidt spøjst, eller noget, der var virkelig godt at gøre, når man implementerer den her ting, så har han altid noget at falde tilbage på og kan forklare om en eller anden oplevelse, han har haft. Og det er så både industrielt eller også projekter fra DTU. Han formår at formidle sindssygt komplekse ting på en meget, meget simpel måde. Og det er som om, han får det næsten til at lyde samtidig, som om, at det er det mest basale stof. Jens, han har virkelig åbnet mine øjne inden for det felt, som han underviser i. Et felt, som jeg egentlig ikke troede var det, jeg skulle forfølge. Men efter at have haft Jens, så har jeg skiftet fuldstændig retning og begyndt at arbejde inden for det her felt. Han motiverer en til selv at udforske og lære. Det gør han bare på en helt speciel måde, så man får lyst til at gå dybere i det, han underviser i. Altså, man kan virkelig lære meget, og der er mange på forskellige niveauer, der kan lære rigtig meget af Jens' undervisning. Og det tror jeg er sindssygt svært, og det gør han jo bare super godt. Det er mega velfortjent, at han får den her pris, så kæmpe tillykke. På vegne af Polyteknisk Forening og de studerende på DTU vil jeg gerne ønske jer tillykke med prisen for årets underviser. Udover den store ære, det er at blive årets underviser, følger dertil en gave med fra Polyteknisk Forening samt 25.000 kroner. Tak og tillykke, og glad at give dem en stor hånd. Tillykke. Forskning og undervisning på højeste niveau kan ikke lade sig gøre uden gode arbejdsforhold. DTU har en stærk arbejdsmiljøorganisation fyldt med ildsjæle, der lægger et stort arbejde for at sikre, at alle ansatte og studerende har de bedst mulige forhold, fysisk og psykisk, til at udføre deres opgaver. Det anerkender vi med uddelingen af årets arbejdsmiljøpris, der gives til en person, der har udført et ekstraordinært stort, forebyggende eller forbedrende arbejde på arbejdsmiljøområdet. Årets arbejdsmiljøpris går til Lone Rosenkær Olsen fra DTU Aqua. Arbejdsmiljø er mange ting og findes mange steder, især hvis man som Lone Rosenkær Olsen arbejder som arbejdsmiljøkoordinator hos DTU Aqua, som har medarbejdere på DTU's lokaliteter, på DTU Lyngby Campus, DTU Hirtshals Campus, i Silkeborg og Nykøbing Mors, på Arctic DTU i Sisimiut i Grønland, samt på forskningsskibet Dana. DTU Aquas opgaver er således
af stor diversitet og omfatter blandt andet feltarbejde, sejlads med forskningsskibe, laboratorieanalyser og eksperimentelt arbejde med levende dyr, hvilket gør opgaven som arbejdsmiljøkoordinator særlig kompleks. Men det er en opgave, som Lone utrætteligt og med stor succes har taget på sig med mange forskellige indsatser for arbejdsmiljøet hos DTU Aqua, med fokus på en sikker arbejdsplads, uanset hvor og hvad man arbejder med. Denne indsats gælder også det forebyggende arbejde, blandt andet en væsentlig indsats i forhold til arbejdsmiljø ved nybyggeri i Hirtshals, Nykøbing Mors og på DTU Lyngby Campus. Hen over årene har Lone også bidraget med at sætte fokus på det psykiske arbejdsmiljø, for eksempel i sin indsats med trivselsdialogerne. I det hele taget er det et kendetegn ved Lone, at hun gerne går forrest og løfter opgaverne, ofte i samarbejde på tværs. Hun er bindeled mellem det centrale og det lokale arbejdsmiljø, og samarbejdet med andre universitetsenheder bliver også prioriteret, blandt andet i tværgående netværk, alt sammen med det formål at passe på vores fælles fysiske og psykiske arbejdsmiljø. Det er mig derfor en meget stor glæde at anerkende Lone Rosenkær Olsens urokkelige engagement og enestående indsats for at fremme arbejdsmiljø, sikkerhed og trivsel på DTU med årets arbejdsmiljøpris og de 25.000 kroner, der følger med prisen. Innovation er en del af DTU's DNA. For at hylde dette uddeles innovationsprisen og prisen for årets studenterstartup. Til at uddele priserne kommer her koncerndirektør for innovation og entreprenørskab, Marianne Tellesen. DTU hylder innovative forskere, fordi de er med til at bringe deres forskning ud i samfundet. Derfor giver DTU innovationsprisen til en forsker, der ser klar synergi imellem forskning og innovation. Modtageren af årets innovationspris er Anja Bøjsen. Anja er professor på DTU Sundhedsteknologi og leder af grundforskningscenteret IDUN, der forsker i Intelligent Drug Delivery. Allerede i 2001 startede Anja sin karriere som entreprenør, da hun tog et halvt års orlov for at danne startuppen Cantion sammen med sin PhD-studerende Jakob Theisen. Heldigvis for DTU, så valgte Anja sin forskerkarriere, hvor hun tydeligt har vist, at excellent forskning går hånd i hånd med excellent innovation. Anja har modtaget adskillige excellence grants, herunder ERC Advanced Grants, der giver mulighed for at søge og modtage ERC POC Grants, Proof of Concept. Det har været med til at muliggøre fire yderligere startups for Anjas gruppe. Her er det postdocs, PhD-studerende og studerende, der er gået med ud i selskaberne. Og der er flere på vej. Anja er lige nu leder af et projekt i Bioinnovation Institute, der netop har modtaget et EU Transition Grant på 2,5 millioner euro og et Distinguished Innovator Grant fra Novo Nordisk Fonden. Anja finder også tid til at lede en innovativ PhD-sommerskole med deltagere fra hele landet eller hele verden, og hun er aktiv i rigtig mange bestyrelse, bedømmelsesudvalg og fonde. Anja fortjener i den grad DTU's innovationspris, og de 25.000 kroner, der følger med, giver hende en kæmpe hånd.
So every year we celebrate a startup founded by DTU students. This year the winner is Demens AI. Demens AI is a health tech startup founded on a mission to improve quality of life for people living with dementia. 75% of the cases related to dementia go undiagnosed. The current diagnostic pathway is not built to handle such a high inflow of patients. After the initial screening, it can take over a year before the patients can get a diagnosis, making interventions very late. Dementia is the seventh leading cause of death worldwide. It affects not only individuals diagnosed, but it spreads to family members and friends, reshaping relationships and routines. We use state-of-the-art AI tools like large language models to analyze the acoustic and linguistic features of speech. These tools are really good at detecting subtle changes in voice that can be indicative of dementia. Currently, our model has an accuracy of 93% while trying to detect patients with Alzheimer's disease. Our tool takes 2 minutes, which is significantly faster than the current standard tests. We dream of a world where early detection is the norm, where stigma surrounding dementia is replaced with awareness and empathy, and where people receive the care and support they deserve to live a life with purpose and dignity. The prize for the Student Startup of the Year goes to Anton Biern, Lorraine Dago, Abhishek Patel, and Petros Mavliakis for their startup. Anton and Lorraine met at XTech Entrepreneurship in the fall of 22. Here, the company Roche had proposed a challenge that led them down on the road to detecting dementia with AI. The team continued working on the project on the next semester at XTech Plus program. Here they met Abhishek and Petros, who joined the team. The team together won first prize and 100,000 Danish kroner. With backgrounds from electrical engineering, human-centered AI, autonomous systems, and technology entrepreneurship, they have created a highly diverse team, which we believe is really important when you want to make a startup. Furthermore, the solution is scientifically supported by Lorraine's thesis work, and they currently have a conference proceeding that is being peer-reviewed. Since XTech, the team has worked with high dedication. They have further developed their solution at DTU Skylab Incubator and recently got InnoFounder program by Innovation Funding. They have also received funding from DTU Skylab Funding, Fonden for Entrepreneurship, Roche, and Bioinnovation Institute. The next phase for the team is collecting more data to train their AI model. They also need to find the right market and funding. So if any of you know of someone with dementia who is willing to give data to this team so they can train their model, please reach out and maybe they can help somebody in a similar situation. With the Student Startup of the Year prize comes a prize of 25,000 Danish kroner. Congratulations to Demens AI.
det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kvarts må smelte ved at se det den første dag i marts. Hvad gennembrød den sorte jord og gav den med sit sølvblå flor? Et stænk af himlens tone, den lille anemone, jeg plantede der fjord. På Lolland jeg den hentede, et kærtegn fra min føde ø, så gik jeg der og ventede, jeg tænkte den må dø. Den savner jo sit skovkvarter, sin lune luft, sit fede lær. I denne fjendske zone forgår min anemone, jeg ser den aldrig mere. Nu står den der og nikker, så sej og særlig Jyllands bros, ukuelig og sikker, trods ensomhed og gus. Som om alverdens modgang her har givet den et større vær. En lille amazone og dog min anemone, som søens graden er den højeste akademiske grad, universitetet kan tildele. Den tildeles for en akademisk præstation i særklasse, hvor doktoranten gennem en afhandling og et offentligt forsvar har vist sin videnskabelige modenhed og sat sin forskning, sine resultater og sin indsigt i perspektiv, og derved bragt videnskaben et skridt videre. Doktoranten er en rollemodel, som vi alle kan lade os inspirere af. Akademisk Råd har tildelt Eugene Stamate den tekniske doktorgrad. Eugene Stamate tildeles doktorgraden for sine opdagelser inden for plasmafysik. Eugenes banebrydende eksperimentelle og teoretiske arbejde med 3D plasma sheet lenses, ladede lag mellem plasma og overflader, har vidtrækkende konsekvenser. Det vil hjælpe med at designe nye plasmabaserede teknologier til avancerede materialer, designe mere kompakte og billigere teknologier til mikrochipfabrikation og miniaturisere diagnostik for plasmaprocesser. Eugene er førende inden for området, og hans forskning vil blandt andet få betydning for medicinske sensorer,
fremtidens transport og kommunikation. Kan alle høre mig? Ja, hvis I kan, så skyldes det for nogens vedkommende nok vores næste prismodtager. Det er mig en glæde at uddele den højeste anerkendelse inden for det maskin- og elektrotekniske område ved Danmarks Tekniske Universitet, Alexander Foss guldmedalje. Siden guldmedaljen blev oprettet i 1931, har den anerkendt modtagerens enestående bidrag til videnskaben og været en særlig anerkendelse. Og i dag uddeler vi den for 19. gang til en person, der har haft og har en dybtgående og varig indflydelse på videnskaben og høreteknologi. Professor Torsten Dau. Professor Torsten Dau har i løbet af sin karriere ydet et betydeligt bidrag til udviklingen inden for høreforskning og høreteknologi, og hans arbejde har sat et væsentligt aftryk inden for både hørevidenskaben og høreapparatindustrien. Han har gennem årene tiltrukket betragtelige midler til forskning i hørelse og høreteknologi, og har været helt afgørende i etableringen af et stærkt og internationalt anerkendt forsknings- og uddannelsesmiljø på DTU. Torsten Dau har en enestående evne til at opbygge forskningsfællesskaber. Han har etableret flere forskningscentre og har været foregangsmand i opbygningen af tætte samarbejder mellem hospitaler og industri. Han har derudover udvidet høreforskningens berøring med andre sanser og hvordan de kan understøtte fremtidens multisensoriske teknologier. I sin forskning og undervisning har Torsten Dau konsekvent stået for exceptionel dedikation og innovation, og hans engagement som underviser og vejleder har spillet en central rolle i tilblivelsen af næste generation af ingeniører og forskere inden for høreteknologi. Torsten har gennem årene markeret sig som en førende forsker og leder inden for høreteknologi. Han er et strålende eksempel på, hvordan fremragende forskning, engagement og innovation former vores liv. Hans tætte samarbejder med både hospitaler og industrien har været afgørende for opbygningen af et stærkt forsknings- og uddannelsesmiljø af høj international standard på DTU inden for høreteknologi, med flere forskellige forskningscentre, til glæde for virkelig mange. Som leder og mentor har Torsten ikke blot inspireret sine kolleger og studerende, men også på fornemmeste vis formet den næste generation af forskere inden for høreteknologi. Hans engagement i undervisningen og evne til at formidle komplekse idéer på en klar og tilgængelig måde har gjort ham til en værdsat underviser og vejleder. Torsten deler gavmildt ud af sin ekspertise gennem bedømmelsespaneler, komiteer og bestyrelser inden for feltet til fremme for den teknologiske udvikling inden for høreteknologi og til gavn for samfundet. Derfor er det med stor glæde og stolthed, at jeg i dag tildeler Alexander Foss guldmedalje til Torsten.
Verden står over for en lang række udfordringer, som vi er nødt til at løse, hvis vi skal komme i mål med den grønne omstilling. Heldigvis arbejder forskere på DTU i tæt samarbejde med kolleger i hele Danmark og resten af verden, utrætteligt på at skabe teknologi, der bringer os i den rigtige retning. En af de forskere er professor Theis Fække fra DTU Energi, der vil holde årets festforelæsning om udvikling af de materialer, der er helt essentielle i de nye grønne teknologier. Ordet er dit, Theis. Deres Majestæt, Excellencer, Minister, kære kolleger, studerende og gæster. Disse to flasker indeholder nok metanol til at kunne transportere mig fra DTU til New York, hvis jeg altså sad i en container på Mærsks nye metanolskib Laura Mærsk. Den ene er lavet med konventionel fossilteknologi, den anden indeholder grøn metanol. Hvilken vil I vælge? Udfordringen er, at den grønne metanol i dag udgør under 1 promille af den samlede globale produktion af metanol. Og kigger vi på bæredygtig flybrændstof, ja, så står det kun endnu værre til. Og regner vi også plastikken til at lave flaskerne med, ja, så er vi meget langt fra at nå de nødvendige globale målsætninger om CO2-reduktioner. Man kunne med rette spørge sig selv, hvorfor vi ikke bare bruger den grønne elektriske energi fra Nordsøen til at producere bæredygtige brændstoffer ved hjælp af de teknologier, vi kalder for Power to X. Det burde være lige til, men vi mangler simpelthen de rigtige materialer, der kan bruge grønne elektroner til at omdanne vand, CO2 og kvælstof, og som samtidig kan produceres billigt, i stor skala og uden import af kritiske råmaterialer og metaller. Nøglen til dette er nye, effektive og skalerbare elektrokatalysatorer. Men udfordringen er, at det i dag tager ca. 20 år at udvikle nye grønne energimaterialer. Og vi har ikke 20 år til den grønne omstilling. Vi skal altså accelerere selve udviklingsprocessen, og det er netop det, jeg vil fortælle jer om i dag. Vi står midt i en klimakrise, og hvis vi ikke reducerer vores CO2-udledning markant og overholder de planetære grænser, så vil det få fatale konsekvenser og gøre uoprettelig skade på vores økosystemer. Ifølge Europakommissionens nye klimamål skal vi have reduceret vores CO2-udledning med 90% inden 2040. Et mål, vi ikke kan nå uden grønne brændstoffer og grønne kemikalier. Vi har travlt. Uret tikker. Jeg har i dag fået 12 minutter til at fortælle om vores forskning, så lad os bruge det som et mål for den tid, vi har til rådighed, til at udvikle de nye materialer og Power-to-X-teknologier, og til at få dem ud i samfundet og gøre gavn inden 2040. Hvis vi skulle gøre som Edison, der nok lidt ufrivilligt har lagt navn til en klassisk forskningstilgang, hvor opdagelserne sker ved en systematisk, men langsommelig trial-and-error-tilgang, hvor forskeren arbejder individuelt og tester materialerne et efter et, ja, så skulle I lytte på mig helt frem til hovedretten i aftens festmiddag, før vi blot havde udviklet det første nye materiale. Vi skal altså genopfinde måden, vi opfinder materialer på, hvis vi skal nå at udvikle de nye grønne teknologier, så vi kan mindske vores CO2-udledning markant inden for de næste få år. Men hvordan bliver Power to X eller P2X en vigtig del af løsningen? Med Power-to-X-teknologier kan vi bruge grøn strøm til at omdanne indfanget CO2 og kvælstof til grønne kemikalier, som vi kan bruge som brændstof, til gødning, plastik, ja, sågar medicin og på sigt proteiner til fødevarer. Den grønne strøm har vi, og regeringen har et mål om at øge produktionen fra havvind fra omkring 2,5 gigawatt helt op til 14 gigawatt, langt over det nationale strømforbrug. Men lige nu er Power to X en flaskehals. Vi har simpelthen ikke de katalysatorer og materialer, vi skal bruge for at kunne drive elektrolyseprocesserne tilstrækkeligt effektivt, og slet ikke i former, der kan produceres uden kritiske råmaterialer, og i de enorme mængder, der skal bruges globalt.
I dag er de bedste materialer ikke effektive eller holdbare nok, og de er ofte baseret på sjældne metaller som platin, ruthen og iridium, som ikke kan skaleres til at levere globale løsninger. Behovet for de grønne brændstoffer som brint, metanol og ammoniak er stort og vil kun stige i fremtiden. Så prisen på materialerne skal ned, og vi skal kunne skalere produktionen hurtigere. Avancerede materialer udgør i dag mere end halvdelen af omkostningen ved nye grønne energiteknologier. Det er en langsommelig og omkostningsfuld proces at få indsigten fra laboratoriet ud og gøre gavn i samfundet. Hvis vi igen tager flyindustrien som et eksempel, så mangler vi i dag en god elektrokatalysator til at lave bæredygtigt flybrændstof. Og vi skulle faktisk aflyse over 99,9% af alle flyafgangene, hvis vi kun kunne bruge bæredygtigt flybrændstof. Eller sagt på en anden måde, kun dække behovet for én person her i salen i aften. Ja, altså måske lige bortset fra Andreas Mogensen. Udfordringen med at udvikle de nye elektrokatalysatorer til Power to X er faktisk så stor, at den overgår den enkelte forsker, det enkelte laboratorie og det enkelte universitet. Ja, selv DTU. Derfor har vi med 300 millioner kroner i ryggen fra 5 store danske fonde og Uddannelses- og Forskningsministeriet etableret CAPEX, eller Pioneer Center for Accelerating P2X Materials Discovery. Et pionercenter, som skal accelerere udviklingen af de nye skalerbare materialer til Power to X over de næste 13 år. CAPEX får base i det nye Climate Challenge Laboratory her på DTU Lyngby Campus. Her samler vi forskere på tværs af discipliner som ingeniørvidenskab, fysik, elektro- og biokemi, robot- og energiteknologier og inden for områder som energi, materialer, computersimuleringer og AI i et nyt transdisciplinært forskningslaboratorium. Dette er en global udfordring, som kræver en helt ny tilgang til materiale- og metodeudvikling, til hvordan vi deler data og viden hurtigere, og til hvordan vi laver mere effektive forsknings- og industrisamarbejder. Men vi kan ikke gøre det alene. DTU er vært for CAPEX i tæt samarbejde med Aalborg Universitet og forskningsgrupper og centre fra Københavns Universitet, Aarhus Universitet og Syddansk Universitet, som alle bidrager med unikke kompetencer. Men selv dette er ikke nok, for globale løsninger kræver globalt samarbejde. Og i CAPEX arbejder vi derfor også sammen med førende internationale konsortier fra Stanford, University of Toronto og Utrecht University. Forskning i avancerede energimaterialer tager tid. Det gør det både af praktiske årsager, som at prøver skal transporteres rundt mellem universiteterne og laboratorierne, og forskerne skal have adgang til særlig forskningsinfrastruktur, som synkrotroner eller for regnetid på nye særlige AU-supercomputere. Men også fordi materialernes univers er så utrolig komplekst. Og antallet af forskellige måder, man kan kombinere atomerne i en typisk industriel nanokatalysator, langt overstiger antallet af neuroner i hjernen, så det tager alt for lang tid at undersøge dem alle. Danmark, og i særdeleshed DTU, har skabt skole for forståelsen af katalysatorer, men vi er stadig ikke hurtige nok til at forudsige og afprøve, hvordan vi kan forbedre katalysatorernes egenskaber til at producere specifikke kemikalier, f.eks. ved at ændre på størrelsen på nanopartiklen eller ændre på blandingsforholdet mellem metallerne. I CAPEX kombinerer vi derfor kunstig intelligens med autonome robotter i selvkørende laboratorier, kombinerer det med banebrydende grundvidenskabelig forskning og unik forskningsinfrastruktur til at accelerere udviklingsprocessen. Denne robot laver for eksempel nye billigere materialer til brintproduktion, men i stedet for ruthen og iridium, så bruger robotten her nikkel og en blanding af op til 8 forskellige metaller. Robotten blander, tester og analyserer selv data i et lukket kredsløb, og vi bruger så kunstig intelligens til at foreslå, hvilken ny blanding, der skal testes som den næste. Gennem en del datainfrastruktur kan AI-algoritmen udveksle data og udføre forsøg på tværs af forskningsfaciliteter og landegrænser. Det kunne, for eksempel som her, være data fra Aalborg Universitet,
om effekten af at skifte mellem jævn og vekselstrøm for at teste materialernes holdbarhed eller afprøve nye reaktionsveje. Men vi kan også bruge vores globale netværk og anvende de nyeste data fra robotten til at træne en generativ AI-model, for eksempel som her på University of Toronto, en slags ChatGPT for atomar materialekemi, som kan foreslå en helt ny materialesammensætning, som robotten så skal teste som det næste, mens forsøgene er i gang på DTU. På den måde vil vi hurtigere kunne udvikle nye katalysatorer, der ikke er begrænset af sjældne metaller eller komplicerede syntesemetoder, og vi kan få reduceret udviklingstiden for de nye materialer til nogle få år. CAPEX er et eksempel på, hvordan vi kan forske og udvikle på nye måder gennem brug af AI, digitalisering og internationale forskningssamarbejder. Men jeg har endnu ikke nævnt den allervigtigste ressource. Det er ikke et særligt metal eller et mineral, men det er kulstofatomerne i de talenter, eller power to experts, som vi kalder dem, der skal føre visionen ud i livet. Det er jer, unge, talentfulde og innovative studerende, som sidder her i salen i aften, jeres medstuderende på de andre universiteter. Det er jer, som kommer til at drive udviklingen med innovative idéer og digitale kompetencer. Det er jer, der kommer til at lave den banebrydende forskning på universiteterne, i virksomhederne, og lave de spin-outs og startups, der kommer til at drive den grønne udvikling. I løbet af de 13 år vil CAPEX uddanne over 100 PhD'er og postdocs gennem vores CAPEX Academy, gennem internationale udviklingsprogrammer, et diverst og tværfagligt forskningsmiljø, hvor der er rum til at eksperimentere, til at fordybe sig og til at inspirere hinanden. Det er her, I kommer til at revolutionere den grønne udvikling. Nu er mine 13 eller 12 minutter ved at være gået, men ligesom jeg nåede det, så er jeg sikker på, at vi med initiativer som CAPEX og de mange andre fantastiske forskningsaktiviteter på DTU nok skal nå at levere skalerbare energimaterialer og polytekniske løsninger til den grønne omstilling. Løsninger, der kan skaleres til hele jorden. Tak for opmærksomheden. Æresdoktorgraden er en høj akademisk ære, som tildeles for et enestående bidrag til videnskaben. En æresdoktor er en fremtrædende person inden for sit felt og en stor inspiration for os alle. Med tildelingen af æresdoktorgraden ønsker vi at anerkende og hædre de særlige personer, som har bragt videnskaben afgørende skridt videre, og som har en helt særlig relation til og betydning for DTU. Lad os se, hvem årets æresdoktorer er. Årets første æresdoktor er en pioner inden for optisk kommunikation og har med udviklingen af optiske frekvenskamme muliggjort rekordstor datatransmission med et markant lavere energiforbrug. Tag godt imod professor David Moss. Til at motivere titlen skal jeg bede om hjælp fra professor Leif Katsue Oxenløve, som vist er lige der. Professor David James Moss er Distinguished Professor ved Swinburne University of Technology i Melbourne, Australien, hvor han arbejder med ulinær optik i optiske chips. Han har de sidste 30 år pioneret udviklingen af optiske frekvenskamme, en slags regnbuelaser, hvor en enkelt laser med én farve kan bruges til at starte en ulinær optisk kaskadeeffekt i en optisk chip, der resulterer i skabelsen af multiple farver. Han udviklede og demonstrerede i 2010 en såkaldt optisk mikrokamp-chip, som for første gang gjorde disse regnbuechips praktiske. Ved at vise, at de kunne lave som planar-chips i modsætning til tidligere meget skrøbelige strukturer.
Og dette har skabt en eksplosion af forskning i planare mikrokampchips på verdensplan, hvor professor Moss i årtier har haft et tæt samarbejde med DTU og bidraget til, at DTU er med på verdenskortet i den her disciplin. Professor Moss har siden 2010 lavet flere landvindinger, såsom den første selvstartende og intrinsisk stabile frekvenskampchip, og brug af sådanne til at sende rekordstore mængder data på en installeret fiberforbindelse i Australien, og til at skabe avancerede optiske kvantetilstande. Professor Moss har modtaget mange udmærkelser, såsom udnævnelse til Life Fellow of the IEEE, det internationale ingeniørforbund, og for eksempel modtaget i Australia Eureka Science Prize, og er blandt andet på top 1 promille hot cited paper citationslisten hos Web of Science. Vi ser frem til meget mere samarbejde i den kommende tid. Vores næste æresdoktor modtog Nobelprisen i kemi i 2022 for sit skelsættende arbejde med klikkemi. Et super effektivt værktøj til blandt andet medicinalforskning. Tag godt imod professor og DTU-alumne Morten Meldal. Og vi har også en motivator til Morten, ude blandt publikum, institutdirektør Erling Stenby. Da Morten Meldal i 2022 blev tildelt Nobelprisen i kemi, blev han kendt i hele verden og i hele Danmark. Men på DTU var han allerede en gammel kending. Siden Morten Meldal blev kemiingeniør på DTU i 1981 og PhD i 1983, har han haft en tilknytning til DTU Kemi. Han har blandt andet været det som samarbejdspartner i forskellige forskningsprojekter, som censor ved et utal af eksamener og som adjungeret professor. På DTU Kemi var der derfor mange glade og anerkendende smil i oktober 2022. Man vidste, at Nobelprisen var givet til en kemiingeniør med en naturvidenskabelig, teknisk videnskabelig og polyteknisk tilgang til det faktum, at der er kemi i alting. Vi vidste også, at prisen ikke kom af sig selv. Morten har været usædvanligt kreativ og produktiv gennem hele sin karriere. Han har publiceret et stort antal videnskabelige artikler med helt ny naturvidenskabelig erkendelse inden for organisk kemi og kemisk biologi. Og han er medopfinder på 29 patenter, og han har været med til at starte 3 virksomheder. Den flotte anerkendelse var altså ikke bare click and collect. Der lå mange års hårdt arbejde bag de epokegørende opdagelser og de mange anvendelser. Alt det der er kommet mange DTU-forskere til gavn. For i mere end 20 år er klikkemien, har den været brugt på DTU af forskere fra mange forskellige institutter. Metoden, der gør det muligt meget selektivt at styre kemiske reaktioner til at give de ønskede molekyler, har haft stor betydning for mange videnskabelige og teknologiske fremskridt. Et af Mortens yndlingsemner er, at interessen for naturvidenskab og teknisk videnskab skal styrkes i skolerne og i hele samfundet. Der skal investeres mere i forskning, både den, der er drevet af faglig nysgerrighed, og i den, der er drevet af strategiske missioner. Og det harmonerer jo godt med DTU's ambitioner. Vi ser derfor frem til et fortsat stærkt og produktivt samarbejde med Morten Meldal. Årets sidste æresdoktor er også DTU-alumne. Han har udviklet beregningsmodeller til løsning af komplekse bølgeproblemer, der øger vores forståelse af alt fra tsunamier til tyngdebølger og sorte huller. Tag godt imod professor Jan Hesthaven. Og til at motivere professor Hesthaven, så skal jeg bede lektor Allan Peter N.C. Karup om at tage ordet. Tak. Det er mig en stor glæde at introducere professor Jan Hesthaven til modtagelse af anerkendelsen som æresdoktor ved DTU
for hans arbejde med udvikling af nye matematiske metoder. Jan har sin uddannelse fra DTU. Han fik sin Ph.D.-grad i 95 fra DTU for sit arbejde med numerisk analyse og anvendelser inden for plasmafysik. Jan har desuden en doktorgrad fra DTU fra 2009 for sit arbejde med avancerede matematiske beregningsmetoder. Jan har haft en særdeles aktiv international karriere, først ved Brown University i USA, derefter ved PFL i Schweiz. Han er for nylig blevet udnævnt til rektor ved Karlsruhe Tech, Institute for Technology. Han er anerkendt som fellow ved American Mathematical Society og Society of Industrial and Applied Mathematics og medlem af Videnskabernes Selskab. Samtidig har Jan haft tæt tilknytning til Danmark, blandt andet som adjungeret professor ved DTU Compute. Jans fagområde er computational mathematics. Hans videnskabelige tilgang har båret præg af at bygge bro mellem dyb matematisk viden, fysiske systemer og udvikling af pålidelige computerberegninger til løsning af ingeniørfaglige problemstillinger. Et særligt fokus har været på udvikling af nye, nøjagtige og meget effektive højordens beregningsmetoder, spektrale metoder, discontinuous Galerkin-Fine-Element-metoder, reduced basis-metoder, uncertainty quantification og high-performance computing. Jan har desuden forfattet 4 bøger og mere end 175 videnskabelige artikler. Jan har altid set muligheder i at opbygge stærke faglige miljøer, skabe og fastholde relationer og samarbejde meget tværfagligt. Særligt har Jan gavmildt bidraget til mange unge forskers faglige udvikling og uddannelse, og derigennem været en fantastisk faglig inspirationskilde og sparringspartner. At blive æresdoktor forudsætter en indstilling fra kollegaer. Du har mange imponerede, taknemmelige og gode kollegaer på DTU, og på deres og egne vegne, så vil jeg ønske dig stort tillykke. Og også mange tak til dig, Allan. Til at overrække doktorbrevene har jeg fået selskab af prorektor Rasmus Larsen. Så jeg motiverer, eller de fortæller her. On behalf of the Academic Council of the Technical University of Denmark, I hereby confer upon Professor David Moss the degree Doctor Technicus Honoris Causa. På vegne af det akademiske råd ved Danmarks Tekniske Universitet tildeler jeg professor Morten Meldal titlen Dr. Technicus Honoris Causa. Og på vegne af det akademiske råd ved Danmarks Tekniske Universitet tildeler jeg professor Jan S. Hesthaven titlen Dr. Technicus Honoris Causa. Stort tillykke til jer alle tre. Men hjertet ved godt, hvad det er.
kommer lyden igen. Og lyset vælter pludselig ind med parasoller og sandaler, bølger, maler alt i sand. Jeg havde huset fuld af vind og nye frugter fløjet ind. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Aftenens sidste pris uddeles ikke hvert år, så det er mig en utrolig stor glæde i år at uddele DTU's guldmedalje. Den uddeles til en person, der har haft en helt særlig betydning for DTU. Guldmedaljen uddeles til Steen Skejby. Steen Skejby har beskæftiget sig med den forskningstunge del af dansk erhvervsliv og fondsverdenen i en lang og gloværdig karriere. Med afsæt i en cand.scient og lic.scient i kemi fra Aarhus Universitet, samt en HD i afsætning fra CBS, bestred Steen topposter inden for den farmaceutiske industri, hos blandt andet Leo Pharma som koncerndirektør og senere som administrerende direktør for Coloplast gennem 13 år. Steen besidder en utrolig bestyrelseserfaring og indsigt, hvor han har siddet i vigtige bestyrelser som Novo Nordisk Holding og Danske Bank. Også Industriens Fond, Højgaards Fond, Novo Nordisk Fonden og ikke mindst DTU har nydt godt af Steens omfattende viden og indsigt i topledelse og governance. I sin periode som bestyrelsesformand for DTU stod Steen i spidsen for vigtige strategiske beslutninger, som har haft afgørende betydning for DTU's udvikling og status i dag som et internationalt teknisk eliteuniversitet. Etableringen af testcentret for store vindmøller i Østerild, hvor verdens største vindmøller står. Fusionen med IHK i Ballerup. En styrkelse af uddannelsen af højt kvalificerede diplomingeniører i Danmark. Visionsplanen for campusudvikling, ikke mindst med fokus på life science, som for eksempel igangsætningen af byggeriet af bygning 202, som samlede en række life science-institutter på DTU Lyngby Campus, samt etableringen af Novo Nordisk Fondens Center for Biosustainability, DTU Biosustain. Alle, som har haft den fornøjelse at arbejde sammen med Steen, vil vide,
at han er utrolig vidende, velforberedt og lyttende, med en helt særlig evne til at træffe beslutninger i komplekse sammenhænge. Sten har ydet en stor indsats for DTU, og betydningen af denne kan ikke overvurderes. Han er en markant repræsentant og utrættelig forkæmper for, at naturvidenskaben både kan og skal nyttiggøres i dansk erhvervsliv og til gavn for det danske samfund. Sten Skejby er derfor en yderst værdig modtager af DTU's guldmedalje 2024. Til at høre fra Polyteknisk Forening, Studenterforeningen ved DTU siden 1846. Tag endnu en gang godt imod forperson Mikkel Berge Rasmussen. Deres Majestæt, deres excellencer, kære minister, kære undervisere, kære ansatte og selvfølgelig kære medstuderende. Ærede gæster, på vegne af Polyteknisk Forening, hjertelig velkommen til årsfest 2024. Et år, som dem med kendskab til DTU's historie vil vide er specielt. I år er det nemlig 50 år siden, at universitetet, der dengang hed DTH, flyttede fra de trængte lokaler i Sølvgade og Østervoldgade og ud på Lundtoftesletten, hvor vi stadig er den dag i dag. Og indvielsesfesten tilbage i 1974, ja, det er blevet DTU's årsfest. Den har vi, PF, DTU, studerende, ansatte og ledelse, holdt sammen siden da. Lad os starte aftenen ud med at se tilbage. Hvad skete der ellers i 1974? Jo, Anders Bjarklev var på det tidspunkt blot 12 år gammel. Bertel Haarder var i sin første periode i Folketinget. Og ABBA vandt Eurovision med Waterloo, som jeg godt kan afsløre, stadig et hit i fredagsbarne den dag i dag. Velfærdssamfundet var efter Jens Otto Krags tredje periode for alvor begyndt at tage fat. Så meget, at de offentlige udgifter var steget massivt. Og man fra regeringens side begyndte at se på, om man kunne lave de store besparelser. Og det gjorde man med perspektivplanerne. Uddannelsessektoren og universiteterne var heller ikke undtaget. Og det skabte meget utilfredshed blandt datidens studerende. I en gammel udgave af PF's universitetsavis, Sletten. Så I kan få den. Yes. Kan man nu overskriften protest imod asocial uddannelsespolitik finde følgende citat. Den offentliggjorte perspektivplan 2 giver et fingerpeg i hvilken retning disse besparelser fører os hen. Afkortning af uddannelserne, yderligere nedskæringer på forskningsbevillingerne, strammere adgangsbegrænsning og dårligere mulighed for opnåelse af SU-støtte. Afkortning af uddannelserne, dårligere mulighed for opnåelse af SU-støtte. Hvor har man mon hørt det før? Historien har en trang til at gentage sig selv, men altså det her er jo nærmest uhyggeligt. Jeg ser mange ligheder mellem 74 og i dag, men jeg ser også klare forskelle. Trivsel er i centrum. Det har været samtalen de sidste mange år. År for år stiller studerende sig herop til årsfest og taler de store ord om, hvordan det er forrygt, at vi skubber studerende igennem sit system, uden at se konsekvenserne af reformerne. Jeg var også selv ved at skrive endnu en af disse taler. Tale højt og flot, og når vi kan
og vel, hvis blot vi havde tiden og overskuddet. Men vi kan se, at det ikke er trængt igennem de steder, hvor det tæller. Ministeriet. Hvis trivsel var i centrum hos ministeriet, ville afskaffelsen af det 6. SU-år slet ikke være på tale. For mig er afskaffelsen af det 6. SU-år og de mange andre reformer på uddannelsesområdet et symptom på noget større. Instrumentalisering. Nemlig at vi stadigvæk i højere og højere grad instrumentaliserer vores uddannelsessektor her til lands. Universiteterne i sig selv er ikke længere noget, vi som samfund tilskriver en grundlæggende værdi. Ligesom i 1974 bliver universiteterne nu reduceret til endnu en knap blandt mange, som der kan skrues og drejes på i fortællingen om velfærdssamfundets forfald. Og jeg tror, at den tilgang påvirker den enkelte studerende langt mere, end hvad vi umiddelbart har øje for. Jeg synes, tiden er inde til, at vi, som har vores hverdag på universiteterne, insisterer på vores værd, og at vi hjemtager fortællingen om, hvad vores institutioner skal kunne, og hvad der giver dem værdi. Den nuværende ressourcegørelse af sektoren i statens regneark ligger konsekvenserne hos den enkelte studerende, og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt. Lad i stedet genfinde og genskabe vores fælles fortælling og sikre, at universiteterne her til lands er noget, vi alle kan være stolte af. Som ingeniører er det i vores natur at være pragmatiske. Vi søger løsninger på komplekse problemstillinger, også når det kommer til de politiske udfordringer, vi står overfor. Vi ønsker at tage medejerskab og ansvar for samfundet og demokratiet, men når man vælger at præsentere og indføre reformer i vores eksamensperioder, så tvinges vi til at prioritere enten vores egen uddannelse eller vores næstes. Når man dertil forhandler reformer bag dobbeltlukkede døre, så bliver vores stemme sværere, og muligheden for at tage ansvar og medejerskab for samfundet og demokratiet forsvinder. Demokratiet er dog ikke noget, som kun finder sted på Christiansborg, når der forhandles reformer, eller når vi går til stemmeurnerne. Her på universitetet har vi også en stærk tradition for at engagere os i vores lokale demokrati og tage medansvar. Studerende, ansatte og ledelse mødes på tværs, og sammen gør vi, hvad vi kan for at finde de bedste løsninger på vores fælles problemer. Men vi må nok også erkende, at her på DTU, at vi godt kan blive bedre til at indgå i dialog og værne om vores fælles demokrati. Årsrapporten fra Danmarks Forsknings- og Innovationsfond, Råd, beklager, peger sidste år på, at universiteternes demokratiske kultur er under pres, og at over halvdelen af de adspurgte forskere ikke tog ytre deres holdninger, hvis de gik imod deres ledelse. Det sidste halvårs forløb omkring studiestarten herude har desværre også for mig været et eksempel på, hvordan det skader os alle, når det er, vi forhandler med magt frem for dialog. Så lad os igen huske på, hvad universiteternes og fællesskabets grundlæggende idealer er. Når vi tør udfordre hinandens idéer og møder hinanden med gensidig respekt på tværs af alle lag, så tror jeg fuldt og fast på, at vi når frem til de bedste resultater. Til gavn for samfundet, til gavn for DTU og til gavn for den enkelte. Jeg håber, at opråbet nu bliver hørt, og at ledende organer vil værdsætte og værne om de løsninger, vi kun når i fællesskab. Om det er reformer eller foreningslivet, så skal vi gøre det sammen i fri dialog for at nå det, der er bedst for os alle.
om 50 år. I 2074, så håber jeg, at på alle vores campus, når vi mødes herude, er der stadig den elektriske stemning, engagement og nysgerrighed og glæde ved at være herude. Det er jo inkarneret i vores medstuderende, i vores studie og vores miljøer. Alt det, som vi gerne vil nå i den tid, vi er på universiteterne. Jeg vil glæde mig til den 100. årsfest, DTU og Polyteknisk Forening vil holde sammen, og at vi selv der vil høre ABBA med Waterloo. Tak, og have en fantastisk årsfest.